Søren Krogh, I vinder i dag 4-2 her på hjemmebane i Årdalen i den første træningskamp mod B93. Sådan overordnet set, hvad er dit indtryk af kampen? Jamen, der var nogle ting sådan rent fysisk og rent powermæssigt og kraftmæssigt, som jeg gerne vil se. Og det synes jeg, vi fik at se. Jeg synes, vi fik spillet et par halvleje med nogle mixhold, hvor fokus i høj grad var på fysikken. Og så var der en anden prioritering, der havde nogle taktiske elementer, som jeg synes egentlig også, vi fik set på en rimelig positiv måde. Kan du prøve at uddybe lidt, hvilke taktiske elementer I sådan prøvede af i dag til kampen? Ja, der var noget med noget højt pres, og så var der, når vi er i en lavere fase, altså en lavere forsvarende fase af spillet, at vi ved lige præcis, hvad der vi gør der, så vi kan sætte nogle saftige omstillinger ind, som vi også synes, vi fik gjort særlig anden halvleg. Så det var primært de ting. Og så lidt på bolden i forhold til vores offensive positioneringer. Ja, der er jo næsten to hold. Et hold i første halvleg, et andet hold i anden halvleg. Hvad er sådan det største forskel på de to halvleg, tænker du? Jeg ved sgu ikke, om første halvleg den blev påvirket lidt af et mål efter 30 sekunder, du ved, alle de der ting, som egentlig ikke bør fylde noget som helst for os. Det blev lidt usammenhængende. Det blev lidt... Det blev lidt individuelt. Der var ikke rigtig den store sammenhæng i tingene, som jeg egentlig har forståelse for, i og med, at vi ikke arbejder så lang tid med det. Og det synes jeg var lidt forskellen på halvlejene, hvor jeg havde mulighed for at justere noget i pausen også med det nye hold, der skulle ind og spille, og være lidt tydelig, lidt mere tydelig på, hvad de gode løsninger, eller hvor de gode løsninger ligger. Så det var måske forskellen lidt. Der var lidt urytmisk, og det blev mere rytmisk, og det blev mere tydeligt, hvad vi gerne ville i anden halvleg. Og jeg ved godt, det er meget tidligt på sæsonen osv., men er der nogle ting, du allerede nu sådan er blevet klogere på i forhold til, hvordan I skal stille op til sæsonen? Ja, masser af svar. Hvad er det for nogle ting, for eksempel? Jamen, hvem skal spille? Og så kunne jeg rigtig godt lide nogle af de her faser i spillet, som jeg omtalte, som skal fintunes og justeres. Så masser af svar. Nu har der været rigtig mange unge spillere i dag, og der er også kommet en del unge fra U19-holdet op til førsteholdet. Kan du ikke prøve at sætte et ord på, hvilken betydning du håber, de kommer til at spille i den kommende sæson? Jamen altså, de er frygtløse og udviser en masse mod, og det er jo lige præcis det, en OB-spiller skal kunne indholde og udstråle. Og det er fandme, det er bare en fornøjelse, at vi har sådan nogle drenge, der går ind på den der måde. Jeg synes, de svarer i bund og grund for sig selv. Nicolai Juhl scorer også i første halvleg, og et godt mål, William Martin går ind. Og altså, jeg kunne egentlig faktisk nævne dem stort set alle sammen, hvor jeg tænkte, okay, der er noget kraft i de her drenge, og det er lige præcis det, som vi gerne vil have i den her klub. Og nu ved jeg godt, det er det indholdsmæssigt, der tæller i dag, men I vinder jo trods alt også. Betyder det alligevel lidt, at I kan få en sejr her i en træningskamp? Ja, altså sidste år tabte vi 3-2, eller ikke sidste år, men i preseason i vinter tabte vi 3-2 til Kolding, hvor jeg siger, at det ikke betyder noget. Det bliver jeg så nødt til at sige igen, at det ikke gør. Men inde i maven og inde i maven hos spillerne, der føles det rigtig godt at vinde. Til sidst her har I jo AaB på lørdag igen. Hvad ser du frem mod den kamp til? At komme et endnu skridt tættere ind på, hvordan vi gerne vil spille som det første. Og så også komme tættere på en startopstilling i forhold til... Det bliver tight. Trakten den bliver smallere og smallere. Jeg skal være tættere på en startformation imod OB, end jeg var i dag.